3D-print spænder rigtig vidt. Det går fra helt almindelige dagligdagsprodukter til meget velkendte industriprodukter, men faktisk også helt ude i rummet. Der bliver på daglig basis fremstillet raketdyser. Det er også noget, vi arbejder med her på Force Technology. Jeg har ikke mulighed for at vise sådan en frem. Den er ganske tung og stor, og den har jeg ikke plads på bordet her. Men til gengæld så har jeg et lille beslag med, som er 3D-printet. Det er et beslag, som bliver anvendt i en satellit, og som skal assistere, når satellittens solpaneler de udfolder sig. Grunden til, at man 3D-printer sådan noget her, det er af 2 årsager. Der ligger det her designfrihed i det. Det andet er, at man får en mulighed for at arbejde med vægtreduktion, og det er jo noget, alle nok kan forholde sig til, at det er jo også en væsentlig besparelse. Det betyder, at hvis man kan reducere den her med 50% i vægt, jamen så kan du sende 50% mere op i rummet. Så er der jo selvfølgelig helt klart også noget med kvalitetsbarn. Det her det repræsenterer nok noget af det ypperste inden for kvalitet. Det må ikke fejle. Det er ikke sådan at hente ned og reparere efterfølgende, når det først er og sendt op. Så det skal virke helt fra start. Det må jeg kigge lidt på. Det ser spændende ud, og det er en fantastisk byggekvalitet også. Det har jeg gjort godt.